Jeg har indkaldt til dette krisemøde, fordi, som mange af jer sikkert ved, at Peter Hansen døde i går. Han blev indlagt med cancer. Metastaserne havde bredt sig. Sandsynligvis stødte en hjerneinfarkt til i forbindelse med hans sidste operation. Alligevel så står jeg lidt uforstående over for den måde, patienten døde på. Jeg går ud fra, at en af de tilstedeværende kan bibringe med væsentlige oplysninger, så vi kan få gåden løst i en fart. I nat døde Peter Hansen, efter at et såkaldt medmenneske slukkede for respiratoren og dermed afbrød hans forbindelse til livet. Undskyld, jeg blander mig. Men er der ikke nogen i det her rum, der kunne finde på at gøre sådan noget? Er der? Nej, det er der vel ikke. Hvorfor er vi så samlet? Sagen skal opklares. En af jer må have hørt eller set noget. Det kan godt være, det er en lille detalje, men vi må alt op på bordet. Måske husker en af jer noget vigtigt. Tænk efter. Hvad skete i går? Hej, Sofie. Christine, jeg har fået en skide god idé. Du godeste. Lad mig høre. Spis de rejer, du kan pille. Vi laver et rejeparty. Et rejeparty? Ja. Nej. Det mener du da ikke helt alvorligt? Jo, et ordentligt rejeorgie, ikke? Så pynter vi op med en masse blomster og kulørte lamper og måske en båd derovre til rejerne, ikke? Sådan og nogle net og sådan noget. Kan du ikke se det for dig? Jo. Så kan folk spise, hvad de vil for, hvad skal vi sige, 75 dask eller sådan noget lignende, ikke? Ja, inklusiv en øl selvfølgelig, eller et glas vin, ikke? Mm. Og næste gang laver vi en aften for folkedansere. Må ikke godt prøve at være lidt engageret, hva'? Altså, man skal jo forny sig. Hvorfor ikke et rejeparty? Det er klart. Det er fuldstændig passé. Nå. Altså, hvem gider at sidde og pille rejer i flere timer? Ej, Niels. Jeg synes sgu ikke, det er den mest geniale idé, du har fået her på det seneste. Ja, det er da hyggeligt at pille rejer. Det er så lang tid. Så drikker folk lidt mere, ikke? Hvorfor prøver vi ikke at finde på noget helt nyt? Der sker jo ikke så meget her i Ebæk, men så folk plejer altså at være vilde med de arrangementer, vi laver her på caféen. Nå ja, men altså, hvis du synes, så det er da okay. De er vilde med at pille rejer her i byen. Mm. Og du har jo nok mere styr på, hvad folk vil have på de her breddegrader. Præcis, det er de vilde med det. Hvorfor sidder vi alle sammen her? Han mistænker ikke nogen også, gør han? Det kan godt være, at du synes, det er underligt, at du også er indkaldt til dette møde, unge mand. Men sådan som sagerne står i øjeblikket, er alle under mistanke. Hvordan har fru Hansen det? Ja, hun er naturligvis temmelig chokeret. Var hun her i nat? Hvad mener du? Ja, det ved jeg ikke. Nå. Jeg tænkte bare, at det måske... Hun kom og gik et par gange i løbet af natten. Selvfølgelig er hun også under mistanke, men ved fru Hansen overhovedet, hvordan en respirator fungerer? Hmm? Det ved jeg ikke. Det er ligesom forudsætninger for hovedværk under mistanke. At man kender lidt til, hvordan man slukker for en respirator, uden man sætter alarmen i gang. Er der nogen af jer, der har vist hende det? Under alle omstændigheder, så har fru Hansen kørt helt ned. Vi må støtte hende, så godt vi kan. Hun vil gerne tale med præsten. Linda, vil du skaffe hende en tid i morgen hos Eva Damgaard? Ja. Ja, hvis ikke der var mere, så siger jeg tak for i dag. Hvad tager I for rejerne i dag? 100 kroner kiloet? Nej, det drejer sig ikke om middag for to. Altså, vi skal bruge omkring 80-90 kilo eller sådan noget. Så er prisen vel en anden. Jeg kan jo sende skallerne retur, så kan I koge suppe på dem. Jo. Ja, det er fint. Tak. Ja. Du taler med Niels Blom, Strandcaféen i Ebæk. Skal du høre, vi planlægger et rejeparty. Og så... ja, lige præcis. Hvad tager I for dem? Ja, selvfølgelig. Nej, store mængder. 90 kilo deromkring. Okay, det lyder ikke så dumt. Fint, du. Men ved du hvad, jeg ringer tilbage senere. Tak skal du have. Hej.
Det kører bare for dig, Niels Blom. Nå, hvordan går det med rejerne? Som smurt. Jeg har allerede fået et par tilbud. Men jeg kender et par steder op langs kysten, hvor jeg garanteret kan få dem til spotpris. Husk nu, vi er to om at bestemme. Du skal ikke træffe nogen beslutninger uden mig. Jeg er jo totalt medejer her i firmaet, ikke? Så gider du lige blande dig udenom. Jeg kører dig de rejer ind, jeg har lyst til, uden at spørge nogen. Må du selv om. Men det er din idé, så du må også selv tage risikoen rent økonomisk. Sagde du ikke lige før, at vi var to om at styre den her? Det er vi også. Men rejeorket er din idé. Derfor er det også dine penge og din egen risiko. Hvad, er jeg blevet døv, eller har jeg haft en absence, eller sådan noget lignende? Har du ikke selv lige sagt for mindre end 5 minutter siden, at det var en god idé? Det er det muligvis også. Og hvis du får overskud, så kan du score hele fortjenesten. Der er ingen problemer med. Det er din idé. Du tager slæbet og risikoen. Og scorer hele overskuddet. Det er da en okay deal, synes du ikke? Hvor mange gange skal jeg sige det, at jeg også har et liv her i Ebæk? Jeg kan ikke tage til København hver eneste dag. Det er umuligt. Ja, det ved jeg godt. Ja, jo. Ja, selvfølgelig. Jeg bliver nødt til at løbe nu, du. Kom ind. Jeg ringer til dig senere i dag. Vi tales ved. Ja. Ja, hvad kan jeg så gøre for dig? Jeg ved ikke rigtigt. Jeg er ny her, og jeg aner ikke, om det er den rigtige fremgangsmåde, men jeg tænker jo noget med Peter Hansen. Lad mig høre. Jeg synes, du skal vide, hvad der skete i går på Peter Hansens stue. Fru Hansen var meget ophidset. Nærmest hysterisk. Vi må næsten bære hende ud af stuen, og så gav hende sådan noget beroligende. Og hvad så? Ja, det er jo ikke første gang, at pårørende bryder sammen. Det er et stort pres, når ens nærmeste lider af uhelbredelig cancer. De mange smerter. Angsten. Jamen, det burde du da vide. Det ved jeg godt. Hun råbte, og hun skreg, at vi skulle lade ham dø. Hun bad os praktisk tale om at tage hans liv. Og så tænkte jeg måske, skulle sige til dig, i forbindelse med opklaringen. Var der andre, der hørte, hvad fru Hansen sagde? Ja, Linda var. Hun hjalp med at få hende ud af stuen, og Jesper var der også. Det gik ham meget på, kan jeg tydeligt huske. Du kan jo prøve at spørge ham om, hvad der skete. For hans version, han kendte vist Peter Hansen. Gjorde han det? Ja, Hansen var hans gamle gymnastiklærer. Jesper siger, det var hans yndlingslærer. Ja, der kan man jo bare se. Jamen, tak fordi du fortalte mig det. Ja, slet. Det er ret frygteligt, det der med herr Hansen, ikke? Jo. Hvordan kan nogen finde på at slukke for det hele? Myrder ham fuldstændig koldt og beregnende. Det er jo på grund af lidenhed. En, der vil stoppe hans lidelse. Gør det bedste for ham. Det bedste for ham? Hvad mener du? Hvordan kan nogen vide, hvad det bedste er for en dødssyg person? Hans kone for eksempel. Ja, jeg forstår godt, hvad hun gjorde det. Jeg skulle have set, hvor forfærdeligt det var for hende at se ham ligge der. Men så har hun jo gjort det for sin egen skyld, hvis hun altså gjorde det. Ja, det synes jeg sgu ikke. Men hun kunne jo ikke holde ud og se ham ligge derinde. Det har du lige sagt. Han lugtede så forfærdeligt. Hans krop var allerede ved at rådne op. Det var håbløst. Han havde ingen chance. Der er da ikke noget, der er håbløst, så længe der er liv og der er håb. Desuden er der ingen mennesker, der bare kan tillade sig at spille Gud. Nå, nu er det altså Gud, der bestemmer. Ja, det mener jeg. Så er jeg meget glad for, at Gud bestemte, at den forbandede respirator skulle slukkes. Hej. Hej. Ja, det er ikke fordi, jeg vil blande mig, men helt ærligt. Rejer i en robåd, for jeg er det bare langt ude. Jeg er da glad for, at jeg ikke er den eneste, der har det synspunkt. Vil du virkelig gå med til det? Han ejer jo halvdelen af stedet.
Altså, hans idéer kan jo være lige så gode som mine, ikke? Og hvis han synes, det er en god idé, så... Helt ærligt. Det synes du ikke, vel? Selvfølgelig ikke. Du skal ikke være bekymret. Ikke for rejerne i hvert fald. De er her jo ikke endnu. Ja, det var ikke, fordi jeg ville blande mig i noget, der ikke rører mig. Men det er helt okay. Og ved du hvad? Hvis du har flere gode idéer, så skal du bare komme til mig. Gode idéer, dem kan man ikke få for mange af. Fedt. Jeg skal nok finde på noget. Det er godt. Ja, og 20 tilbage. Værsgo og rigtig god bedring. Tak skal du have. Hej. Åh, ja. Nå, hej Eva. Dejligt at se dig. I lige måde. Hvordan går det? Jo tak, der er som ikke så travlt for øjeblikket. Og hvordan med dig selv? Er der mange sjæle at se til? Gud kalder mange hjem for tiden. Jeg tænkte på, hvad skal du lave i aften? Ikke noget, hvorfor? Jo, for jeg har to billetter til en violinkoncert. Det er et gæstespil fra Ungarn, de er på turné. De skulle være vanvittigt gode. Det er Haydns violinkoncert nummer 1. Haydn? Ja, og Jørgen har som sædvanlig ikke tid. Og så tænkte jeg, at du måske... Altså, ja, altså, hvis du har lyst. Jamen, det har jeg da. Det ville være rigtig hyggeligt. Måske kunne vi spise middag bagefter. Jamen, det ville være dejligt. Ja. Jamen, så har jeg endelig en chance til at få luftet min nye kjole. Det er jo næsten synd for Jørgen, hva'? Det må han jo selv om. Ja, han er jo selv ude om det. Jamen, så ses vi. Hej, Eva. Hej. Hej. Jeg kan godt høre, du er præstedatter. Hvorfor siger du det? Det har slet ikke noget med min mor at gøre. Det må være hende, der har ladt dig tænke på den måde. Det er det altså ikke. Din mor synes vel også, at Gud er retfærdig, når han bestemmer, hvem der skal leve og hvem der skal dø. Du der, du er et dumt svin. Du har aldrig gjort noget for andre. Du skal leve, men dig. Du har aldrig gjort en kat for træet, og alle elsker dig. Du skal dø. Er det retfærdigt? Hvorfor er du så spids? Du blander jo tingene sammen. Det er da dig, der er totalt hjernevasket. Hvad med at åbne øjnene? Gud, jeg er da ej hjernevasket. Jeg sagde bare, at ingen mennesker har ret til at bestemme over liv og død. Men det synes jeg er noget fis. Vi har ikke selv valgt at blive født. Vi har ikke selv valgt at leve. Så kan vi i det mindste få lov til at bestemme, om vi vil dø. Du mener altså, at man kan vælge at leve, når man er rask og har det godt. Men lige så snart man bliver syg, og livet bliver lidt for besværligt, så hiver man bare stikket ud. Du fatter ikke en brik. Peter Hansen havde et fint liv, indtil han fik cancer. Men til sidst var han levende død. Og hvis Gud virkelig eksisterer, så har mennesket virkelig gjort det svært for ham med alle de dingenoter og pumper og slanger, der skal holde folk i live. Hallo. Gider I lade med at snakke om døden, når jeg har pause? Hvorfor det? Er det så svært at forstå? Jeg orker bare ikke at høre på det, okay? Derfor er det vel ikke forbudt? Tænk dig nu om. Det er ikke lige det rette tidspunkt at snakke om det emne. Vi snakkede selv om det i går. Jesper, for helvede. Kan du ikke forstå, det er sprængstof, det her? Hvis du er så sart, så kan du bare gå ud. Det var også Maria og mig, der var i gang med at rydde op. Ja. Du har ret. Hvad fanden laver du her? Du bad mig læse kontrakt igennem. Det har jeg gjort. Men der er lige et par ting. Hvis du altså har tid. Må jeg få tøj på først? Det tager bare et øjeblik. Kom. Han er nemlig ikke sådan at bide skære med vores lille ven, Morten Strøm. Men er der noget galt med kontrakten? Det kan man vist roligt sige. Prøv en gang at se her. Det er, hvor jeg er streget under. Ja, kontraktperiode, royalties... Altså, hvad er det for noget? John, jeg forstår ikke, hvad det er. Det her, det er en rigtig slavekontrakt, præcis som jeg havde regnet med. Hvordan det? Hvis du skriver under på det her lort, så klapper fælden, så har han total magten over dig. Så længe den her kontrakt gælder, så kan du ikke få arbejde andre steder. Prøv at tænke over det. Hvad skulle jeg dog gøre uden dig? I don't know. Fuck. Nå, ja, undskyld. Oliver. Lad nu være med at tro det værste. Jeg kan da kun tro, hvad jeg så. Lad nu være at se så sur ud, Oliver. Det klæder dig ikke. Han vil bare hjælpe mig. Hjælp dig? Ja, Kan du ikke gå ned og så tage et eller andet drik, så kommer jeg lige om lidt. Det er femmeren, ikke?
Ah, watch out. Så er det binøglerne. Er der noget, jeg kan hjælpe med? Har du friskpresset juice? Det kan du tro. Frisk fra karton. Åh oh, nej, jamen, så er der jo 50 giftstoffer eller mere. 52 for at være helt præcis. Er der ellers noget, jeg kan hjælpe med? Jeg tænkte, om jeg kunne lege lokalet her for et par aftener. Hvis det kunne lade sig gøre. Det skulle godt være. Christine! Der er kunder i Bæksen. Umelon Café. Dag! Jeg hedder Lis Birke. Ja. Jeg er terapeut. Jeg underviser i meditation og i gruppehealing og også cirkelmeditation. Hvad har det med Strandcaféen at gøre? Jeg holder sædvanligvis til i Hornbæk, men et par veninder har bedt mig om at starte hold op her i Egebæk. Og jeg synes, caféen var et godt sted. Det tror jeg altså ikke er nogen god idé. Folk kommer jo her for at spise og drikke. Hvorfor ikke? Det lyder som en god idé. Det er da en fed idé. Vi kan meditere mandagen, der er alligevel aldrig døje. Vi har sammen brug for at kigge lidt ind i vores indre. Ikke, Christine? Hvad har du ellers hørt? Er nogen, der har anmeldt det til politiet? Jørgen er begyndt med sine egne afhøringer. Hvad? Ja, jeg tror, han har tænkt at finde ud af det selv. Uden politiet. Jamen, han tror da forhåbentlig ikke, det er nogen af os. Nej, jeg ved ikke, hvad han tror. Men du kan jo spørge ham selv. Ja, vi skal alle sammen til samtale. En efter en. Hvorfor det? Der er jo ikke noget at sige. Jamen, du skal da fortælle alt, hvad du ved. Alt, hvad der er sket på Peter Hansens stue hele dagen i går. Alt, hvad der kan bringe interesse omkring mordet på patienten. Jeg hørte faktisk noget. Men jeg ved jo ikke, om det har interesse. Linda, alt har interesse. Det var en, der snakkede om aktiv dødshjælp. Det behøver ikke at betyde noget. Nej, men jeg har jo lov til at have sine egne synspunkter. Jo, som privatperson. Kom nu med det. Hvad er det, du har hørt? Hvad sagde han? Ja, eller hun? Nej, det kan være lige meget. Det var alligevel ikke en af os. Altså, de fastansatte. Nu, spørg nu bare ud med det. Kan du høre, hvad jeg siger? Forstå mine læber. Glem det. Linda. Jeg vil gerne tale lidt med dig inde på kontoret. Kom. Ja, jeg har aldrig været særlig alternativ. Men hvis både John og Sofie synes, det er en god idé, så... Jeg har noget materiale, du kan få. Altså noget, jeg selv har skrevet. Plus, jeg har nogle avisudklip. Blevet interviewet nogle gange. Det kunne jo forklare lidt om det i hvert fald. Jeg stikker ned med det her i løbet af dagen. Lad os sige det. Godt. Tak skal du have. Hej igen. Hej. Hej. Hvorfor ser du så sur ud? Jeg kan ikke lige... overhjælp som dørmand. Hold nu op, Oliver. John og jeg, vi er gode venner. Hvor mange gange skal jeg sige det? Din vennekreds, den er virkelig klasse, det må jeg sige. Altså, hvis det ikke havde været for John, så havde jeg dummet mig. Nå. Han hjalp mig med at læse kontrakten igennem. Og gjorde han det? Ja, det gjorde han. Og ved du hvad, det er jeg faktisk glad for. Måske ikke, jeg vidste slet ikke, at han kunne læse. Kæft, hvor er du åndssvag. Ved du hvad, det er dig, der er åndssvag. Hvad forstand har John overhovedet på kontrakter? Altså, han sagde, det var en slavekontrakt. Jamen, det forstår jeg ikke, hvad der galt med den. Prøv at læse der. Ja, det er jo klart nok. Mm. Og der. Jamen, jeg forstår bare ikke, hvorfor du spurgte John. Fordi han kender til branchen. Ja, den eneste branche, han kender til, det er ikke en, der står i telefonvognen, og den handler i hvert fald ikke med musik. Altså, hvorfor har du så ondt i røven over, at jeg har vist John den kontrakt? Det har jeg heller ikke. Yes, så længe du ikke tror på ham. Han er mytoman. Hvad er han? Han er løsløgner. Kanon løsløgner. Altså, han læser kontrakten igennem, og så... Ved du hvad, det tror jeg ikke en skid på. Nej, men så siger vi det. Men hvad synes du, jeg skal gøre? Skal jeg skrive under, eller hvad skal jeg? Spørg din ven. I hvert fald så har de skrevet det hele på hovedet. Og det er da noget af en fejl, må man sige, hva'? Er det sjovt? Alle slavekontrakter, de er skrevet på hovedet. Det siger ekspert John Knottner Knudsen selv. Det er sådan, man kan kende dem. Ja. Altså, Annette, du er jo ikke dum, med. Du ved jo godt, hvad du skal gøre.
Gør du ikke? Jo. Jeg gør det nu. Se, 1, 2, 3. Nu. Hej Jesper. Hvordan går det? Hører du, hvad jeg siger? Klap mig, jeg er døv. Jeg vil bare gerne vide, hvordan du har det. Er det stadigvæk Peter Hansen, der går derpå? Tag nu de høretelefoner af, Jesper. Jeg gider ikke snakke om det, okay? Det er du nødt til. Du kan ikke gå med det her alene. Lad mig være. Jeg har jo sagt. Det er lige meget. Det er sket. Det kan ikke laves om. Ja, tak, Linda. Jesper, kom lige herhen. Du har vist noget, du gerne vil fortælle mig, ikke? Kom med hen på mit kontor.